Godmorgen. God tirsdag. Lad os bare komme op. Tænk på at lave sådan en John Venter for bedre tider video, hvor han snakker om mine penge. Fordi det er tirsdag nu, slutning på måneden, og på fredag kommer min førtidspension. Så det der er vigtigst lige nu, det er, at min førtidspension kommer ind på mit bankkonto. Og jeg får betalt min regning på mandag, for der er noget lys ind. Der er masser af lys derude. Der er sne derude, kan jeg se. Sne er også iskoldt, så man er gider ikke gå ud. Jo, så skulle det være for at optage video. Nu har optaget video, hvor jeg... Da jeg cyklede på posthuset i går der, så var der altså nærmest snestorm. Meget kort sigt på snestorm. Det skulle jeg optaget for sjov skyld, men det her kamera er rigtig dårligt udefor. Og det her kamera her, det kan jeg altså ikke tåle vand. Det er det, jeg har ødelagt det andet på. Det er den nye, jeg fik det. Jeg har været ude med det en vinter. Sidste vinter har jeg gået og filmet ude for et snevær. Og det sneer og kommer ind som vand i. Så det er så tirsdag nu. Der er et par tusind kroner tilbage af min opsparing. Og det vil altså falde med over 1000 kroner igen her. Den 3. april, jo. Så, men til gengæld, så er det der afdrag til min shopkredit blevet så trukket på min lønkonto, som jeg gerne vil have det. Men jeg skulle nok have ventet 2 måneder. De ændringer, jeg har lavet, det jeg skulle nok have ventet til juni, til jeg havde de der 3.000 kroner ekstra. Men det var fordi, jeg gjorde det, der havde jeg 7.000 eller sådan noget. Der havde jeg ikke købt de dampmaskiner endnu, så jeg lavede de ændringer, fordi jeg havde de der ekstra penge på min lønkonto, så har jeg så brugt 4.500 nu til dampmaskiner. Jeg så også kostede 500 kroner i går med de der små transportvogne. Så det var så et bedre køb. Det var et bedre køb end dampmaskine. Det kan jeg så bruge til noget nu resten af mit liv. Så den der, jeg skal lave noget video senere. Den her skal bruges til at få de her ovenpå. Så gider jeg ikke lige nu, fordi nu er vi på vej op. Så må du være med at købe mere nu. Lad os lige få... Nej, må ikke købe mere nu fra nu af til nærmest... Ja, nærmest hele målene, fordi der er min opsparing går over 1000 kroner ned på mandag. Så må kun købe lidt cola. Så det synes jeg faktisk også, de der 400 kroner, der kan vi tage penge fra min opsparing. Tage på 100 kroner, så jeg faktisk ikke bruger penge på min shopkredit. Men altså bare lang tid, fordi det der afdrag til min shopkredit, det er så først nærmest til påsken. Så det er nærmest først efter påsken, der er penge på min shopkredit. Og afdrag til mit shopkredit eller min kassekredit, det er så først den 3. april, og så bliver de penge til rådighed for den 5. april. Altså første min uge, i morgen, onsdag min uge, er der penge til rådighed for min kassekredit. Og så nærmest om 14 dage, først om 14 dage nærmest, er der penge på min shopkredit, så... Så kan jeg ikke bruge nogen penge næste mange uger. Og maj måned er der heller ikke nogen, der har også minus penge. Så gengæld vil afdrage til min kassekredit, så starte med at falde meget fra 1. maj. Så kommer der også, så må jeg satse på, at der kommer nogle YouTube-penge den 25. april.
Så må jeg lægge 1000 kroner, mindst 1000 kroner, de YouTube-penge skal lægges op på min lønkonto. For at dække noget af det der underskud, mig med undersøg. Så skal det simpelthen godt nok gå. Og så har jeg 3000 ekstra, så synes jeg, hvis jeg har det er 1000 kroner ekstra til mig, hvor jeg er til juli, så må vi lige lægge dem hen på min lønkonto. Og så får bygget nogle penge op der, så kommer 6.000 kroner, kommer op 6.000 til varme 6 måske. Så må jeg også gemme 5.000 af vælger og så. Jeg skal have givet en tankfuld benzin til min gamle mor, men det er så under 1.000 kroner. Jeg vil gerne lige give penge til en tankfuld benzin. Det var en fødselsdagsgave. Min gamle mor lige har fødselsdag ikke så langt siden. Så, men der er 6.000 kroner på vej også i den der skattefri varmesæk. Så de penge skal så set bare skal over på min lønkonto stå. Lad os lige sørge at skrue varmen ned her. Sluk der. Og varme ned her. Og pose næse lidt at drikke. Så skal sådan set bare frem til på fredag nu. Frem til på fredag og have en førtidspension ind på mit bankkonto, så lad pengene bare være der til mandag. Og så få betalt det hele igen. April måned. Så må bare sidde og klo hjemme i weekend desværre. Hvor må tage sparken af muligt, det må gøre næste år. Må tage på Dyrehavsparken i Klampenborg næste år. Men ikke hvis jeg bor her, og jeg står lige og skal købe og sådan noget, hvor jeg så ikke skal gøre det. Så jeg står også og skal ud af min lejlighed og så. Så det kan også være, hvad jeg vælger. Jeg bare flytte hen i højhusene, en etværelses lejlighed, simpelthen fordi så falder min husleje bare 4.800 om måneden til 4.000 om måneden. Så bliver min husleje lige pludselig 700-800 mindre. Og min varme bliver også mindre, så. Ja, så falder mine boligudgifter som nærmest 1.000 kroner og så. Og så falder min boligstøtte ikke, men så har jeg så lige pludselig måske 500 mere måned, 500-600 kroner mere. Så godt gør det så. Så har jeg både 3.000 mere måned på lånet, plus 500 kroner mindre boligudgifter. Så der er ikke nogen, der siger, at jeg skal bo derhen i den der etværelses til evig tid. Nej, det er sådan etværelses på 42 kvadratmeter. Så man kan også godt få nogle, der er mindre. Man kan også få etværelses på 35 og 32. Så det er altså en stor etværelses. 42 kvadratmeter, det er en stor etværelses. Man kan også få etværelses mellem 30 og 35. Også mellem 25 og 30. Det er etværelses lejlighed, jeg tænker på i Søborg, den er altså kun 27 kvadratmeter og 28. Men man kan godt have rigtig mange ting, ligesom på sådan et lagerhotel. Man kan have rigtig mange ting på 6 kvadratmeter. Hvis jeg nu ikke lige havde så mange kasser der, så kan man faktisk godt nærmest have en hel lejlighed på 6 kvadratmeter. Altså 3 gange 2 meter, der kan altså stå mange kasser. Så det er det, jeg tænkte på at finde ud af, at mine ting kan stå sådan, at det kunne være på lagerhotellet. Så nok den der størrelse kasser her, det skulle kunne stables op i sådan en højde her. Men nogle af ting, det bliver dyrt, for de koster nærmest 200 kroner per kasse. Den der størrelse kasser vil også være god.
Men lad os lave noget andet video, det er der skal lige våge. Så må vi lave, jeg har en videoserie, der hedder noget med min nye lejlighed. Så kan vi putte en rullevogn ind der, på den her. Så skal vi bruge en på de her kasser her. Så den største kasse, det er jo nok nemmere at stable op i højden. Så det er jo så ikke dårligt, der kan vi lægge tøj og nogen her, så det er jo ikke nogen dårlige kasser. Jeg har også kasser her med tøj og sådan noget, kunne også komme ind under en rullevogn under det her. Kunne man også bruge. Så begynder at stable noget op her. Ej, sådan nogle kasser der skal stables op i lidt over 2 meters højde der. Så ja, det er jo, alting skal jo være i kasser på den måde, men det kan det jo så også, hvis jeg havde tomme kasser nok det. Så sådan ting som det her, det kan komme i sådan nogle billige Harald Nyborg papkasser, som må købe, Harald Nyborg skal lige have købt sådan 40 nye papkasser. Og så skifte alle papkasserne ud, men fordi de er jo gamle, de er 15 år gamle, der skifter dem ud til nogle helt nye nogle. Alle sammen, fordi alting er inde i plastikkasser. Køb nogle flere af de plastikkasser her, som kan, i hvert fald kan være inde i sådan nogle, og der kan være 4 Harald Nyborg kasser. Nej, der kan være 4 plastikkasser inde i de her. Der er en her. Der kan være 4 sådan nogle her. Men nu er det her en John Winter for bedre tider video. Så men lad os bare komme frem til fredag. Lad være med at bruge flere penge, og så må jeg bruge penge. Jeg skal bare have noget cola. Så må jeg tage et par 100 kroner fra min fra mit opsparing. Så den er jo ikke bare starter med at tømme min shopkredit. Der er heller ikke nogen, det jeg prøver at forklare. Der er ikke nogen penge på min shopkredit. Det går først. Afdraget til mit shopkredit, det er jo næsten før i påsken. Det er næsten før i midt i påsken, og så måske er der måske på lørdag. Lørdag den 8. er der penge på min shopkredit. Eller i hvert fald tirsdag. Så der går altså lang tid, og min kassekredit er der først ekstra penge til rådighed lige før påsken. Den 5. betaler afdrag om mandagen, og så går der 2 dage før de til rådighed. I hvert fald 2 dage, det går i hvert fald 1 dag, så men lad bare de penge være der. Så går det, og så sat på min YouTube-penge kommer så den 25. april. Så jeg kan se den 11. efter påsken, den 11. kan jeg se saldoen på min YouTube-penge. Skal man sige, der kommer 1700 kroner eller så. Jamen så skal 1500 kroner skove på min lønkonto. De vil så dække underskud i maj måned. Og så har jeg et par 100 kroner, jeg kan bruge til cola eller noget andet. Men det er, jeg køber sådan en stor legetøjsbilsamling i starten af næste uge. Det gør jeg, fordi jeg kan få de biler få kroner stykke. Og hvis jeg kan lave en video for hver bil, så er det så nærmest 500 videoer, jeg kan lave. Jeg kan lave en video både på dansk og engelsk, for så skyld. Nej, jeg kan få over 200 sådan biler her. Og bare en mulig mærkelig gamle for få kroner stykker. Så jeg skal også lave noget engelsk video om de der. Så må frem til tirsdag nu så. Det er tirsdag. Så må frem til lige hygge mig de næste få dage her. Jeg kan godt gå i gang med at ordne det der kasse. Må lige tænde noget lys. Men jeg skal lige have en pause nu og lige uploade det her. Så frem til på tirsdag få førtidspension. Nej, fredag. Og så frem til mandag få betalt. Og så lad være med at bruge nogle penge.